Robert, det er så mig. Formodes at en endnu ukendt del af et parkeret godstog kolliderede med det modkørende. Og lige nu er der ingen, der syder på, at det er endnu. Ja. Jeg synes, du har krav på at vide, at det ikke var en ulykke. Det er statusattester fra åndens læge. Straffeattest 6 tilfælde af håndgemæng på forskellige togstrækninger. Hvorfor siger du, at det ikke var en ulykke? Og så har vi ham her. Sekunder inden ulykken indtraf. Men det var der vel mange, der gjorde. Ja, han er bror til Kurt Tandem Olesen. Det fortalte jeg til politiet. Men vi har været hos politiet 3 gange. De er fuldkommen ligeglade. Vi skulle lige køre en tur, han er ikke helt klar endnu. Min kone er med på det tog, der får løbet. Men jeg vil bare gerne spørge dig om, hvor Valsesbræske skole. Hvis jeg lige må have lov til. Du bare lukker rundt lige nu. Det er en trist mokrisme. Skrid dig, siger til dig! Så fik vi da det afklaret. Har du slået nogen ihjel før? Det så i hvert fald ud som om. Er det dem? Den her. Nej! Nej, ikke slå mig ihjel! Starter med at placere popper i fjeder. Færdig. Så er ikke færdig på andenpladsen. Du får ikke noget ud af at slå flere ihjel, andet end du selv bliver skudt eller kommer i fængsel. Men lige nu er det nok, at han ligger bevidstløs på en cykelsti. Hvad laver du, mand? Kom ud, Lyse! Kom helt ud, Lyse! Måske på mig. Også den der truske. Nej, vi skulle fjols. Hvad fanden har man gjort der?